er ikke fordi, man holder fri. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror bare, det er fordi, man er fri for karakterer. Ja, på eksamen. Hvis man har en idé om, hvad efterskole er, så det er ligesom endnu mere efterskole, fordi det er så sådan afslappet, men samtidig så prøver man også at lære os nogle nye ting. De går ikke op i karakterer, for vi får ikke karakterer. Vi skal ikke til eksamen, så det er ikke fordi, vi er målrettet efter det. Vi fokuserer på nogle andre ting. Det er ikke fordi, at undervisningen er ikke seriøs, men der er bare ikke den her forventning. Og det her pres med, at man skal have en god karakter, og man skal være klar til prøverne. Jeg synes, det bedste er nok, at der ikke er så meget sådan pres på. Der er ikke noget pensum, vi skal nå igennem. For mig bliver det nemmere at lære. Det går ikke så hurtigt. Vi har meget lange emner, så man får bare lidt det tempo, man har brug for. Man kommer væk fra det der skole, som man plejer at gå i, som bare er det samme, synes jeg. Altså bare at læse, analysere, lave regnestykker, og så dermed at komme ud og lave noget helt nyt og møde nogle andre slags mennesker, fordi vi er virkelig mange forskellige typer mennesker inde i klassen, som man også lærer at kende. Altså man bliver selvfølgelig sat i gang, og man får ting at lave, og det er måske bare lidt mere fokusering på virkeligheden. Men så er der jo været 5-6 spørgsmål, og så har man en halvanden måned, 2 måneder per spørgsmål. Og det er meget sådan nogle store spørgsmål, vi havde. Hvem er vi? Hvor man så arbejder med sådan noget, hvor man sådan finder ud af, hvem man er, så man så skal arbejde sammen med i grupper. For vores lektier for dem, det er mere sådan noget med sådan, det er en anden form for en lektie, så man slapper bare generelt mere af i sin fritid og sådan noget, så der man ligesom ikke huger efter, okay, jeg er nødt til at forstå det her i timen, for ellers så kommer jeg til at klare mig dårligt til eksamen. Så det handler ligesom om personlig udvikling. Hvad er I blevet mest overrasket over? Helt klart fællesskaber i vores klasse. Vi alle sammen kan snakke med hinanden, så vi er jo alle sammen en del af Runde Efterskolen, men så har man sådan lidt sit lille egen fællesskab ind i Runde Fri. Jeg er i hvert fald blevet langt bedre til at snakke med andre mennesker, end dem, man de tænker, man har tænkt sig at snakke med, og man bliver mere åben og udadvendt. Fordi jeg tror helt klart, at jeg får flere kræfter af at have gået på 10 fri, end hvis jeg tog en normal time. Så også der er flere, der tør at sige noget i timerne og så videre, fordi at de skal ikke være bange for at sige noget forkert, og så bange for at det trækker noget i ens karakter. Hvis man tager for eksempel springer direkte fra 9 til gym, så har man jo det der samme pres på gennem hele tiden. Men her har man lige haft en pause, så man måske kan fokusere endnu bedre i gym.